Lidt andet, kan man sige, end de klassiske danske. Det er lidt finurligheder. Man ved godt, man sjældent er... Skal vi så lidt på nogle af de profiler, der er blevet udpeget. Du har allerede talt om Henrik Mølgaard, så måske kan du prøve at præsentere Rui Silva i stedet for en 20-årig knægt. Ja, lige præcis. En ung spiller, som man kan se alt det her, som er spilstyr på det her mandskab, men også farlig selv. En profil eller en individualist ud over det sædvanlige. Spændende at se, hvad han kan gøre mod fysisk stærkt skærmandskab. Og Og så første afslutning fra Skjern af. Det er heller ikke, fordi de for alvor når at få bygget noget stort op. Men Søndergaard altså med et skud. Og så igen stregspilleren. Nu skal Skjern til at have gang i noget angrebsmæssigt. Igen ukoncentreret. Claus Møller Jacobsen smider den væk. Endnu et indspil. De her temposkift. Og så må scoringen være der. Og han bliver ved derinde. Det er da helt vanvittigt, som han er blevet spillet varm. Candeias. Og så kom den anden portugisiske scoring, hvor Eller fik komme endelig forbi. Mølgaard har i hvert fald skrevet kommandoerne ud. Og så indspillet, og stadigvæk ingen scoring. Bør med afbrænderen. Ja, det der er jo en kæmpe chance. Ganske fint. Få forbi Ricardo Candeias. Og så også det ene. Ramme og støde til bagspillerne, så gælder det altså om at forsøge at få taktet færdigt. Her er det Daniel Svensson, der... Her kommer så Mølgaard, og så var der endelig sat noget ind på målkonto, men så går det hurtigt den anden vej. Og så bevarer de altså. Og så et ordentligt smæk. Ja, han har i deres vej her til det her gruppespil, Fabio Magalhães, hvad der er sådan primære skytte. Her kommer temposkiftet så. Og den ender ind ved stregen, lige brystet. Ellers en fornuftig angrebsåbning. Så er det Frankrigs, der brænder på vinkler og være med i anden omgang. Der kan han altså ikke stoppe den fra Pedro Portela. En lille smule. Jeg kan sige, den forsvarsspiller, man står direkte over for, ikke er opmærksom, så straffer de det. Ja, Antunias har fået den forbi vinkler. Rui Silva kan ikke finde vejen ind til stregspilleren. Og så Candeias, der rigtig flotter sig nu. Og er med til at sikre den her portugisiske scoring. Der spiller han altså sidste skanse for alvor, Candeias. Ganske solidt. Og de er kort og godt bare mere parate, gæsterne. Så opfanger han det. Frankis. Boldmodtagelsen, det har der altså været alt for få eksempler på. Og så forsøger de vippet. Og Stolten er god ved vinkler. Og stadigvæk masser af tid til Skjern, men man mangler stadigvæk at se det her. Definitivt skub. Tillid til Candeias på kassen. Holder sig på den gode side af de 50%. Og så Rui Silva med en snu afslutning. Ender nærmest med at lægge sidelæns, men får den alligevel listet forbi vinkler helt over ved stolpen. Men det kan ganske ud. Kommer han så på bolden alligevel. Og så... det er jo passivitet i forsvaret, udstillet om noget. Ja,
de når lige at snitte ham med en albue, og det er sådan set det. Ja, reelt flytter Frederik Børm så fra ham mod det, og også udvisning efterfølgende, hvor svært Skjern har gjort det for sig selv i dag. Og Rui Silva i gang igen, efter lidt mandsopdækning i de seneste par minutter. Og han har godt nok kun scoret 3 mål. Og jeg tænker især på det fysiske, så de har kunnet konstant ligge og være opmærksom på det der deres styrker. Men de styrker har så også været klogt spillende hold, synes jeg, man må karakterisere dem som. Vores træner sagde altså... Han tør ikke afslutningen selv, men finder så en fuldstændig åben mand. Men René Rasmussen brænder altså. Ja. Det er jo helt vanvittigt. Det er fuldstændig vanvittigt. Og Winkler slutter med en redningsprocent på 40, hvilket jo i den grad også er godkendt i betragtning af. Som en anden bibliotekar, men er altså